Hvad sker der så med de andre ting? Ja, altså når vi hører om det, så er det jo, når folk snakker om det, så er det jo ikke sådan, at de ikke er opmærksomme på, at der er nogle implikationer i forhold til de andre hensyn. Så man er godt klar over, at så snart man begynder at skabe dialogbaseret konkurrence, så investerer man meget mere tid, mange flere ressourcer og mange flere kompetencer. I et af de projekter, vi har studeret, så var der endda en hel række af workshops og møder, hvor man sad og arbejdede sammen, hvor man også kunne lære af hinandens forslag, så der var total transparens i det arbejde, der var. Så det er en meget, meget stor tidsmæssig investering. Man skal gøre langt flere aktiviteter, man skal gøre dem over langt længere tid. Det er en voldsom investering. For lige at sige det, så finder man også besparelser, for i virkeligheden er sådan en dialogbaseret konkurrence jo også en måde, der sørger for, at dommerne, når de skal træffe deres beslutninger om, hvem der er vinder, kender projekterne og forslagene langt bedre. Så det er nemmere at komme igennem bedømmelsesarbejde. Og der er også nogen, der siger, at den her dialogproces, fordi der investeres så mange flere ressourcer, så tager den også, så at sige, forskud på designprojektering. Man starter på et langt højere niveau, når man skal til at gennemføre designprojektering. Så der er lidt omkring den her effektivitet. Retfærdighed. Ja, vi kan jo umiddelbart se det, der er helt dramatisk i den her konkurrenceform. For man kan jo ikke opretholde anonymiteten med nogle mennesker, man skal snakke med. Det siger jo sig selv. Og det har jo været det klassiske, det helt centrale element i den klassiske arkitektkonkurrence, det var opretholdelsen af anonymitet. Den måde sikrer man sig, at det var forslagene og ikke arkitekterne, der konkurrerede med hinanden. Det er vigtigt pointe. Der er et andet element i det, at fordi man skal snakke sammen, så er der grænser for, hvor mange der kan være deltagere i samtalen. Så det, der kommer, det er, at vi kan ikke forestille os en åben arkitektkonkurrence som en dialogpræg. Det kan ikke lade sig gøre. Der er for mange samtaler. Så vi bliver nødt til at finde en selektion, og det er der nogen, der jo påstår, er en udfordring af retfærdighed. Det er klart, at når man begynder at snakke sammen, så bliver det svært helt entydigt at placere kilden til de gode idéer. Altså, hvem er det, der har retten, eller hvem var det, der fandt på den idé? Det bliver lidt mere uklart. Derfor bliver det også lidt mindre klart, hvem der skal have gevinsten af de her gode idéer. Det bliver en problematik. Til gengæld siger man, at dommerne jo altså kender forslagene meget bedre, og derfor har et sikret grundlag, og også at bedømme dem på og udvælge dem på, og på den måde kunne man godt forestille sig, at der var en vis form for øget retfærdighed i det. Nå, så det var den første, det var designet, så at sige. Så påstår vi jo, at det sætter en masse sociale processer i gang, og det vil vi prøve at illustrere nu med nogle meget, meget få eksempler. Et eksempel er det, som vi kalder de helhedsorienterede bedømmelseskriterier. Når man ophæver anonymiteten, så kan man pludselig begynde at tillægge andre typer af hensyn betydning, når man finder vinderen i sådan en konkurrence. Det siger sig selv, at en ting er, om ideen er god, men er den også realisabel. Det kunne være et rigtig legitimt hensyn, at vi skal hele tiden vælge de mest realisable gode idéer. Så derfor begynder man at specificere også krav til arkitekten, og i det her tilfælde, som vi studerede, også krav til honoraret. Til honorarforventningerne for at gennemføre projektet. Der sker noget interessant, når man begynder at kigge på de her ting, og også at snakke med folk om, hvad mulighederne er for de her helhedsorienterede bedømmelseskriterier. Det er jo klart, at det gør tingene meget mere komplicerede. Der er flere hensyn, der nu skal inddrages. Det er ikke sikkert, at flere hensyn
gøre bedømmelsen mere sikker, og også godt skabe større forvirring. Det vi kan konstatere, det er, at vi har stadig til gode at snakke med nogen, der ville tro på, at man valgte et dårligt projekt, fordi det var billigere, og fordi dem, der havde lavet det dårlige projekt, var bedre end de andre. Sådan hænger verden altså ikke sammen. Så det vi har konstateret, det der er vores hypotese, det er, at det er, uanset hvad man gør, så er det formodentlig stadigvæk ideen, det er stadigvæk kreativiteten, der afgør, hvem det er, der vinder. Og det der så sker er selvfølgelig, at man på en eller anden måde får målingerne til at passe til resultatet. Vi påstår her lidt provokatorisk, men det er ikke altid målinger, der bestemmer bedømmelsens udfald. Det er det her bedømmelsesudfald, som bestemmer, hvordan det er, vi måler på tingene. Og vi får tingene til at gå op i en højere enhed, så at sige, ved at tilrette vores bedømmelser og vores vurderinger på de andre kriterier, så det ikke udfordrer det færdige resultat. Men vi kan jo stadigvæk markere, og vi kan stadigvæk så konstatere, at folk faktisk stiller forskellige typer af krav, eller kommer med forskellige typer af påstande. Et af de her eksempler er jo, at det er jo stadigvæk en beslutning for arkitektteamet, hvilket honorarkrav de vil gå ind med. Og der har vi så en hypotese, som vi gerne vil dele med jer, at nu ved vi jo, at honorarkravet har ikke noget at gøre med udvælgelsen som sådan. Hvis vi accepterer det, så kan vi måske begynde at se honorarkravet som sådan en selvsikkerhedsmarkør. At hvor godt tror man ens projekt er, forslag er. Hvis man synes det er godt, så synes man også kan trække et højere honorar, og derfor går man ind med en høj honorar. Er man usikker på sit projekts kvalitet, så prøver man at underspille det. Altså det er jo ikke det, der er intentionen, men sådan kan man godt se på det udefra, at jo højere honorarkravet er, jo sikrere er folk på, at det projekt, man har sendt ind, faktisk er ret godt og har store chancer for at vinde. Og det er der jo så nogen, der i en anden kontekst måske også vil se som en vis form for retfærdighed, at de gode projekter får højere afløb. Men de her helhedsorienterede kriterier, som har et klart rationale, som vi lægger ind i arkitektkonkurrencens design, når det bliver sat op i en social virkelighed og praksis, så ender det med, at de ekstra kriterier, så at sige, forsvinder og får en helt anden rolle i den sociale virkelighed, end det, der var hensigten. Lad os prøve at tage et andet eksempel. De komplekse programmer. Jeg startede med at fortælle, hvordan kuplen i Firenze faktisk blev skabt på basis af 3 linjer. Nu om stunder er konkurrenceprogrammer jo tykke bøger. Der er tusindvis af forskellige typer af specifikationer for, hvad løsningen skal leve op til af krav. Det er ikke svært. Man skal faktisk ikke være hverken tekniker eller noget som helst for at indse, at alle de krav overspecificerer løsningen. Der findes simpelthen ingen løsning, som ville kunne opfylde samtlige krav på samme tid. Og derfor er hele spillet omkring programmet, det er, hvilke kriterier ender med at blive de vigtige. Ikke om de er alle sammen opfyldt, men vi bliver nødt til at reducere, vi bliver nødt til at selektere, og spillet er altså, hvad er det for kriterier, der ender med at være de vigtige, de udslagsgivende.